Jakob Tornhøj, han er irriterende sjov. Når jeg siger irriterende sjov, så mener jeg på den der måde, hvor man irriterer sig over, at man ikke selv fandt på den joke. Man ikke selv fandt på den vinkel. Han er sådan irriterende på den måde. Han laver intellektuel comedy, vil jeg mene. Fordi han laver tit en lidt anden indgangsvinkel, end hvad rigtig mange andre ville gøre. Min favorit ting til at beskrive det her, det er fra Comedy 8 i 18, hvor han lavede et set omkring et magasin. Magasinet Historie, der havde lavet en special edition af 2. verdenskrig, Helte og Skurke. De havde sådan den her lange artikel med, at de gav thumbs up og thumbs down til de forskellige diktatorer, ledere og så videre i 2. verdenskrig. Og det er så nørdet, men alligevel gør han det bare så sjovt. Han har taget et magasin med på scenen, så han lige øremærket det her, så han lige hurtigt kan slå op. Og jokesene, de er bare on point, og det er pisse sjovt. Han gør det ud af fra et historiemagasin. Måske noget af det mest tørre og kedelige, der findes, og han bruger det bare til at være så sjovt, og det er ikke set før. Jeg har aldrig set det før. Fremragende. Noget andet, han også har min respekt for evigt for, det var, at da han var med i det her. Så vil jeg optræde til et comedy show, uden at forsøge at være sjov. Det var sindssygt. Det her, det er sindssygt, okay? Det er stormester, hvor han siger, at hvis han ikke selv vinder, så vil han foran et publikum optræde i 10 minutter. Men i stedet for foran betalende mennesker, der ikke ved det, vil han rose vinderen i 10 minutter. Det er så sindssygt. Og det vilde, det er, at det ender han så med at gøre. Fremstår på alle mulige måder. Der har man jo lyst til. Man har lyst til at sige, nej, hun er et fucking røvhul. Men Sofie Linde. Hun er et fucking røvhul. Back them down, ikke? Så han roste, han holdt, hvad han lovede, og roste rent faktisk Sofie Linde. Jeg tror faktisk endda, han har hele de 10 minutter til at ligge. Altså, legendarisk, ja. Legendarisk. Jeg tror faktisk, han har de 10 minutter til at ligge. Jeg synes, jeg har set det med... Ja, her. Tidligere i Stormester. Okay. Ja. TV2. Det er... Altså... Og de får simpelthen ikke show bagefter, eller hvad? Jeg håber, du gik ind og lavede et show bagefter. Shit, jeg havde ondt af dem, der sad der. Men det er fandme fedt, at man holder, hvad man lover. Godt gået. En, der holder sit ord. Det gør ondt at se, jeg elsker det. Det er så sindssygt. Vildt, han lovede det. Og by the way, en sjov kommentar her, hvor han laver det her set omkring Helte og Skurke. Simpelthen genialt. Hilsen en skribent på Historie. Der er en, der lige har meldt ind. Men det er ikke nogen af delene, vi skal se i dag. Vi skal se noget relativt nyt, han har smidt op. Det her, det er en måneds tid gammelt. Det er Jæger, Vegetar og Dadler. Det er fra Krøllejern-showet, som jo er på TV2 Play og Zulu. Og det er for både vegetar, kødæder og non-binære, siger han. Krøllejern-showet er fabelagtigt. Det har fået rigtig gode anmeldelser, og han er bare the man. Lad os prøve at se den her lille bid. Jæger, Vegetar og Dadler. Så har jeg en ven, der er jæger. Nå, for pokker. De er gode til at dekorere vægge. Jo, det er de. Han har sådan en mega fed væg, hvor han har sådan fire jagttrofæer hængende med kranier og gevir. Ja. Og så ved siden af dem, der hænger en akustisk guitar. Han har skudt fire rådyr og en singer-songwriter. Ja. Allerede her. Jeg elsker det. Altså, han... Han har skudt fire rådyr og en singer-songwriter. Også bare fordi den åbenlyse joke her, altså publikum, de har nok, mange af dem har nok allerede læst videre i teksten og tænkt, okay, så han har skudt nogle dyr, og så har han skudt en musiker. Men i stedet så vælger han lige at sige singer-songwriter, som er den der klassiske Twitter-bio-idiot. Det var, altså detaljerne, det har virkelig noget at sige. Det er, han hader nu. By the way, de der folk, der går på jagt, der har de der gevier hængende. Jeg har lagt mærke til, når jeg har min datter med, hjemme hos sådan nogen. Sådan nogen. Det lyder som om jeg bare skammer jæger helt vildt. Jeg er ikke selv for det overhovedet. Jeg synes det er sådan lidt at slå. Altså en ting det er at vi slår dyr ihjel for at æde dem. Og andet det er at man slår dem ihjel bare for sjov. Det synes jeg er lidt weird. Men når jeg har min datter med hjemme, hun kan slet ikke, hun forstår det ikke. Og hun bliver bange for det. Og det kan man jo egentlig godt forstå. Altså det er jo et afhugget hoved der hænger på en væg. Han hader ny musik. Det gør han. Spil noget, vi kender! Det er tit det sidste, de hører, inden de kommer op. Han er også lige blevet motionscyklist. Håber jeg. Der hænger i hvert fald en racercykel. Også nu. Håber jeg. Han har plukket en turrytter også. Jeg har flere venner, der er jæger. Jeg har flere... En joke. Ikke, at jeg nogensinde kan gøre hans materiale bedre. Han er kongen. Han introducerede mig jo faktisk første gang, jeg lavede open mic. Første gang, jeg lavede open mic nogensinde på Comedy Klubben i Aalborg. Der var det Tornhøj, der var vært, der lavede han jokes imellem hver set.
der præsenterede han mig. Han var super flink. Han sagde, at de synes så godt imod mig og være sådan blide ved mig, fordi det var min debut og jomfru og alt det der. Han var så sød og ved mig. Men hvis jeg skulle sige noget, jeg tænkte kunne være sjov her, hvis nu, det der, han siger motionscyklen på væggen, ikke også? At du ved, der hænger motion. Det kunne fandme være sjovt et eller andet med noget hjælpebil, du ved. Altså sådan et eller andet med, at der hang et bilret eller et eller andet. Så han har nok plukket en turrytter og så en fra en hjælpebil. Jeg ved ikke, jeg synes bare ordet hjælpebil, det har noget sjovt i sig. Også nu. Og jeg har flere venner, der er jæger. Okay. Jeg er selv blevet vegetar. To faktisk. For nogle år siden. Og det, jeg vil så sige, jeg er ikke 100% vegetar. Det er jeg ikke. Jeg har nogle undtagelser. Altså hvis jeg for eksempel er ude at spise, ja, og hos nogen, og de serverer kød. Ja, det er altid akavet. Så må jeg gerne. Ja. Jeg skal ikke være til besvær. Det skal Nej. Jeg ikke. Nej. Og det gør også, at jeg ofte opfordrer folk til at servere kød for mig. Fordi det kan jeg godt lide. Jeg kan godt lide kød. Jeg har nogle undtagelser. Nedfaldsdyr? Altså roadkill? Så bruger jeg sådan et stykke skotsk højlandskvæg ned foran mig, så skal det ikke gå til spilde. Og det er også et uheldigt tidspunkt, jeg blev vegetar på, fordi jeg havde lige fået en ny yndlingssnack. Okay. Jeg har lige fået en helt ny yndlingssnack. Jeg sidder ved en julefrokost, og så er der sådan en porcelænsskål, der bliver sendt rundt, og så kan jeg ikke se, hvad det er, der er dernede i den. Det ligner sådan noget tapas. Og jeg er ikke særlig vild med tapas. Jeg kan faktisk ikke så godt lide tapas. Min mave bliver utapas. Kæft, mand. Det er sådan noget onkelhumor. Det er mig, det der. Altså, utapas. Så jeg lader den passere videre. Og så ham, der sidder ved siden af mig, han siger, du skal lige prøve dem der. Jeg siger, hvad er det? Det er dadler og svøbt i bacon. Fy for satan. Nej, jeg mener, du skal lige prøve dem. De er pisse gode. Prøv at tage en dadler og svøbt i bacon. Det lyder umiddelbart lidt ulækkert. Jamen. Så siger okay. Så tog jeg egentlig de her dadler og svøbt i bacon, og det ser jo super ulækkert ud. Putter jeg den ind i munden. Det er godt. Øj, det er godt. Ej, hvor lækkert. Det er sådan sødt, og det er salt, og det er fedt, der drypper ned af ens hage. Så for sig. By the way, hvad sker der for den sensuelle latinamerikanske skjort, han er på her? Han er sådan lidt Enrique Iglesias. Altså, han skal til at synge en sjæler for os lige pt. Han er altså, har knappet en knap for meget ned, hvis du spørger mig. Ikke hvis du spørger damerne. På ens nøgne krop. Ej, altså, okay. Man snyder tøjet lige med det samme, når man får sådan en. Den var så god, den her dadels født i bacon, jeg blev nødt til at rykke stolen ud og følge med skålen videre rundt om bordet, for at få flere af de her fremragende. Hold kæft, Jacob Tornhøj på en running sushi. Han ville bogstaveligt talt være running. Hans Apple Watch ville jo slå ud for sindssygt. Det ville bonge ud som hans bedste motionsdag ever. Og dadels født i bacon. Så efter middagen, så finder jeg dadelparken over på køkkenbordet ved siden af. Og så skal jeg lige se, hvor de her fremragende dadler, de er fra. Ja. Så kan jeg læse på dadelpakken, dadlerne, de er fra Iran. Ja. Det er altså at pisse det iranske præstestyre. Hvad? Direkte i fjæset. Tag deres fineste eksportvare, og så bare rulle den i gris. Ah. Okay, på den måde. True. Deres fineste eksport var, og så svøber vi den bare ind i svinekød. Okay, got it. Ladies and gentlemen, tak fordi I set den her video. Jeg håber, I har det fantastisk derude. Jeg håber, I vil like den skud ud til Jakob. Jeg ved, han ender med at se det her, for han har set de sidste, jeg har lavet. Så Jakob, Mr. Krøllejern, med det høje hår, men også høje IQ-niveau. Det kan jeg ligesom fornemme på det hele. Vi ses forhåbentlig en dag, hvor du skal præsentere mig igen. Forhåbentlig går det lidt bedre for mig, end det gjorde sidste gang.